For drømmen kommer nok en gang, så grib det nu. Du har kun lige nu. Fantastisk. Vi har kun lige nu. Og tak til Martin, og tak David for, at du vil komme her. Det er fantastisk. Altså. Tak for invitationen. Det er fantastisk at se dig på skærmen her, og jeg har set det på skærmen mange gange, også på andre måder, og mange fasoner. Fordi det er jo faktisk det, du er god til. Det ved jeg ikke, om det er godt eller dårligt. Jeg synes, det er fantastisk. Og jeg elsker at vise folk, hvem det er, så jeg vil simpelthen allerede nu her vise lidt af din populære video, som er blevet set af, er I klar, 125.000. Det er det, der hedder dagen og morgen. I love this. It's very, very good. Breakthrough, dagen, morgen. Han sover. Yeah. Så meget. Og det, jeg elsker det her klip. Nu jeg ved ikke, om I kan se det, folkens. Her. Nu prøver jeg lige at lave en lidt stor skærm. Men det er faktisk, klokken her er 20 minutter over 12, og alle mine kursister, de griner over den, når jeg tænder på pause her. Så tusind tak, David. Det er fantastisk, altså. Fedt. Og det viser også, hvem du er. Den der kreativitet og humor, og den der innovation til at ville det. Og igen, videoen her blev set af 125.000. Det er bare én video. It's amazing, altså. Så ja, hvad tænker du, når du ser tilbage på den her video? Jo, men det er sjovt, og jeg er rigtig glad for, jeg er virkelig glad for, at du siger, at kursisterne griner af det, fordi det er jo selvfølgelig ikke meningen, men der var så mange ting, speaket, den indledende speak, det er Jesper Larnes, som jeg har arbejdet meget sammen med omkring de her ting, og vi fik mulighed for, vi havde arbejdet allerede med digital læring allerede, og der var nogle forskellige muligheder. Vi havde begge to noget erfaring med video, og så vi så, der var nogle muligheder. Men igen, altså, hvor meget tid og hvor mange ressourcer har man på den ene side og på den anden side? Det behøves jo ikke at være perfekt. Det er nogle ting, jeg har gentaget mange gange, og det kan vi sagtens komme tilbage til. Det behøves det virkelig ikke at være. Altså, det er ret svært at opnå for det første. Du kan godt hyre et professionelt videocrew til det. Altså, min tidligere leder, jeg ved godt, hvad vedkommende har sagt, hvis jeg havde spurgt om det med de omkostninger, der er. Og man kan sådan set godt gøre det selv. Men når det så også bliver ikke så professionelt udseende, man kan sagtens forstå budskabet, du kan også selv styre det, du laver det jo selv, men frem for alt også for kursisterne, så bliver det ikke sådan en eller anden fuldstændig teknisk formfuldendt produktion, hvor de sidder og tænker, åh gud, hvad sker der her? Men det er jo bare David, det er jo bare læreren, det er jo bare ham, og nu ligger han der, og sover til langt op på formiddagen, nå ja, okay, det er sådan, vi kender ham, ikke? Jo, fantastisk, det er bare David, det er bare læreren, og nu du siger det, så lad os lige få dig ekstra formelt præsenteret her, altså, du udvikler jo undervisningsvideoer, designer effektive træningsprogrammer, og du arbejder med digital læring i praksis. Du blandt andet været ude hos os, tak for det. Og du elsker jo at lave globale og lokale, altså lokalt løsninger til, hvordan kan kursisterne lære hurtigt, altså LMS, undervisning, som er systematisk. Og det er jo super spændende. Altså, jeg mener, wow. Fantastisk, altså. Ja, men altså man kan sige, jeg har selv altid været optaget af læring, og synes, at det er jo fantastisk. Altså, jeg hørte forleden af viden er sexet, og det kan man jo have mange holdninger til, men jeg synes jo i hvert fald, det er jo interessant at udvikle sig selv. Altså, det er det jo. Det kan også godt være hårdt, altså det kan det godt på mange måder, men det har jeg selv været enormt optaget af, og kaster mig selv ind i kurser og ting og sager. Og så hen ad vejen, så blev det også bare min levevej. Og på et tidspunkt, så bliver jeg udsat også for det digitale input, altså de muligheder, der er med digitale ressourcer. Der er masser af udfordringer, der er masser af problemer, der er masser af farer, men der er også nogle muligheder. Og det synes jeg bare var interessant, jeg synes, det var relevant. Og så begyndte jeg at bruge noget mere tid på det, og ja, altså jeg har sådan set arbejdet med det lige siden, ikke? Altså det handler jo om,
Det handler jo om at tilrettelægge og stille den træning til rådighed for den gruppe, du nu har med at gøre. Der kan jo være mange forskelle, men jo mere selvstændige de kan være i det, jo mere motiverende er det. Men der er også en pointe i forhold til, at man kan sige, at man kan have en bog. Det er der mange gode fordele ved. Og så vil man typisk gå fra side 36 til side 37. Du kan sagtens hoppe om på side 50, det er der nogle undervisere, der siger, fordi det mellemliggende har vi ikke brug for, eller der er nogle andre ting. Og det er der også nogle kursister, der kan gøre. Men hvis du for eksempel har en YouTube-playliste, eller en anden playliste i dit LMS, eller hvor du nu har din træning til rådighed, så kan du sådan set selv sætte din læring sammen. Altså der vil måske være 10 videoer for nu at gøre det nemt. Og så er der mange, der vil gå fra video 1 til video 10, men der er faktisk rigtig mange, som vil tage video 1, video 2, video 7, video 8, video 8, video 8, video 8, video 2, video 3. På den måde, så faciliterer de deres egen læring. Altså hvis de er relativt klar på den der overskrift, hvad er det ligesom, der ligger i det, så begynder de ligesom selv at sige, hov, nu er det det her, jeg gerne vil, fordi det er det, jeg har brug for. Og sådan er det jo. Vi er jo alle sammen forskellige, så man kan sige, der er ikke noget forkert i at gå fra video 1 til video 10. Det er der nogen, der vil gøre, men alt efter hvem vi selv er, alt efter hvor vi er i vores læring, så er det bedre at springe video 2 til 4 over, video 8, video 8, tilbage, springe frem og sådan, til du ligesom selv synes, okay, nu har jeg den viden, jeg skal have, til at begynde at løse nogle opgaver, eller hvad det nu måtte være. Ikke? Og det er super spændende, at du siger det, fordi jeg bruger jo mange gange din video som medicin. Altså dine videoer, de ligger der altid derinde målrettet til, hvis det er substantiver, verber, tal, alfabetet. Der er mange kursister i al den her periode, lige fra hvor jeg arbejder på asylcenter til min sprogskole nu, som sidder og siger A, B, og det hjælper enormt. Det hjælper fantastisk. Og vi har det enormt sjovt med det, og det er dybt inspirerende, og det er fantastisk, altså. Så du bliver set, og jeg skal nok sørge for at blive ved med at blive set, fordi det er guld, altså fantastisk god materiale. Hvordan startede dine videoer egentlig? Sådan, Jamen, det er et godt spørgsmål. Jamen, hvordan startede det? Man kan sige, jeg har læst tysk, og så var jeg i Berlin og var ved at færdiggøre min uddannelse. I den forbindelse så blev jeg ansat på det tyske udenrigsministerium og underviste deres personale og den fremtidige ambassadør i dansk. Og så havde de et sproglaboratorium, altså helt fantastisk med headsets til at lytte og sætte op, og det var noget tid tilbage nu, men det var state of the art, og så begyndte jeg at blive opmærksom på, okay, det her digitale, det kan noget, det havde jeg ikke arbejdet så meget med før, det her, det kan noget. Da jeg så kom tilbage til Danmark, så blev jeg så ansat på VSK, og vi havde simpelthen på det her tidspunkt, der havde vi ikke, vi havde en intern kommunikationsplatform, men vi kunne ikke sende mail til kursisterne, altså det er tilbage i 0'erne, ikke? Ja. I 10'erne. Vi kunne ikke sende mails til kursisterne, simpelthen. Så, og det var så, hvad det var. Det var ikke, fordi undervisningen fungerede sådan set fint nok, men i forhold til digitale var det lidt et problem. Og jeg kunne mærke, at mange af mine venner, som blev ansat, at de havde jo forskellige jobs, og de brugte deres computer relativt meget. Ikke hele tiden, men computeren var der ligesom på skrivebordet, hvis man havde et møde, eller hvor man nu var, og så kunne man lige trække den ind til at kigge nogle ting, eller hvad det nu var, skrive et eller andet. Og den var der ligesom hele tiden, men det var den ikke i klassen. Jeg tænkte, det var mærkeligt. Og man kan sige, på det her tidspunkt, så har vi fået nogle store skærme, og faktisk Eva Willemann, som inspirerede mig utrolig meget, super dygtig kollega, hun var meget omkring gruppearbejde. Det synes jeg giver utrolig god mening. Det synes jeg giver rigtig, rigtig god mening. Altså sagen er, jo mere aktive kursisterne er selv, jo mere lærer de. Altså jeg kan ikke, ingen af os kan putte læringen i hovedet på dem, men vi kan ligesom give dem nogle øvelser og facilitere nogle ting, så du ligesom selv kan mærke, hvad der sker. Ja. Altså hvad sker der, når du taler, hvad sker der med din udtale? Forstår de andre det, jeg siger? Kommer der det ud af munden, jeg gerne vil? Formår jeg at ligesom... Interessant, du siger det, fordi det er jo netop det der med, at læringsproces, er det enkelt, eller er det komplekst? Altså et eller andet sted, vi skal lære noget dansk, det kunne også være, at vi skal lære at lave mad. Der er måske en lille proces, og så går den ud. Hvor svært kan det være? Eller er det i virkeligheden sværere? Altså, jeg kan også høre, at du snakker noget om proces og sådan noget. Altså, helt sikkert. Ja, men der er jo mange elementer, der er mange delkomponenter i det. Det handler måske om selv at få styr på dine processer, hvad er det, du vil. Altså man kan sige, vi har jo hele tiden den her, hvis vi taler en DSA-sammenhæng, så har vi jo det her mellem korrekthed og fluency. Altså vi kalder alle de her kursister, der taler derud af, jeg kunne i princippet være en af dem, hvor at, altså
Min tysklærer, hun sagde til mig i gymnasiet, det lyder tysk, det du siger, men det er det ikke. Det vil sige flydende forkert. Så jeg havde en stor fluency, men der var ikke nogen tysker, der kunne forstå, hvad jeg sagde. Og uden fluency, så dur det jo heller ikke, hvis du stiller mig et spørgsmål, og jeg siger, Asbjørn, jeg skal lige over og slå op, og det den og den, så kommer jeg tilbage 10 minutter senere, så har vi jo heller ikke en samtale. Så vi skal have noget fluency, men vi skal også have noget korrekthed. Og hvordan faciliterer vi det? Hvordan sætter vi et forløb op for det? Hvordan hjælper vi kursisterne det? Hvilke digitale ressourcer skal der ind? Hvornår, hvordan og hvorledes? Det kan man bruge rigtig, rigtig lang tid på. Det er ikke pointen, at kursisterne skal bruge tid på det. Det handler jo netop om, at du skal arbejde med de ting i forhold til den kursistgruppe, du har, og så gør det så enkelt som muligt. Altså helt konkret, for eksempel, da vi arbejdede på modul 1, der havde vi kun 2 digitale ressourcer. Der er masser af ressourcer, man kan bringe ind, men det betyder, når vi arbejdede med forskellige indhold, så var det typisk med den samme ressource. Så kursisterne ikke skulle bruge tid på at sige, okay, hvor skal jeg trykke her? Hvad skal der ske? Hvor skal det hen? Og så videre. Det er den her. Når vi bruger den her, så gør den sådan og sådan. Nu skal jeg arbejde med bolig. Nu skal jeg arbejde med familie. Fint nok, det er noget andet, men så kan jeg fokusere på det nye. Så de der processer, dem skal du ligesom have styr på. Og så er det jo op til dig. Det er der, hvor jeg synes, det bliver vanvittigt interessant. I stedet for, at jeg ligesom står og maler det samme materiale ud til en kursistgruppe på 20-25 stykker, fordi de er jo meget individuelle. Og netop som med det her rullende optag, vi har på DSA, så vil de være mange forskellige steder. Typisk har vi et sted mellem 3 og 5 grupper på holdet. Det er i hvert fald det, som jeg har erfaring med. At når jeg står og maler det ud det samme, så kan jeg jo være heldig at ramme 5-10 mennesker, som lige er der. Og det er jo bare enormt demotiverende, det giver jo ikke rigtig noget, men hvis jeg vender den om, hvis jeg kan prøve at målrette undervisningen til de forskellige grupper, så begynder det at blive spændende, så begynder det at blive interessant, og så kan jeg jo gå ind med min faglighed og sige, det der sker der, det er super fint, det vil jeg godt have, at du arbejder her med, men her, der skal vi have noget korrekthed på plads, eller her, der skal vi have noget fluency bygget ind, sådan så du har din faglighed oven på din proces, når du arbejder med undervisningen for kursisterne, de ved ligesom, hvad de skal. Det er meget motiverende, når de kommer i flow. Det er jo bare fantastisk. Det er jo en fornøjelse altid. Hvis du ikke selv kan være det, så se andre være det at være med til, at du kan bidrage, at de kommer i det. Og så hele tiden have din faglighed på at sige, det er super fint det her. Mere fluency, mere korrekthed. Hvad det nu lige måtte være, ikke? I love it. Jeg ved, jeg næsten ikke har lyst til at stille spørgsmål. Du må gerne bare tale. Altså, men det er jo fantastisk. Og skærmen, den brænder jo af passionen, ikke også? Og det er jo fantastisk at tænke på, at I startede fra det her lille lukkesystem til lige pludselig. Så skete der det der gennembrud, de der videoer, det kom ud til sådan nogle typer som mig og alle os andre lærere. Hvordan skete det egentlig? Altså, hvornår? Jamen, det var jo så lidt en rejse, ikke? Det var jo så lidt en rejse, og det er jo meget det, altså der er meget overvejelse, meget refleksion, der er også masser af trial and error her, men man kan sige, jeg havde det her lukkede system, det startede med Eva Willemann med de her skærme, hvor hun sagde, nu har vi aldrig lært at arbejde i grupper, så kom der store skærme op, og det var så det, der kom på det tidspunkt, så sagde hun, prøv at høre, nu har vi lige lært dem at arbejde i grupper, så kan det ikke være rigtigt, der skal være sådan en fjernsyn i lokalet. Og så var jeg sådan lidt, det giver nogle muligheder. Det kan ikke være rigtigt, at undervisningen bliver ringere, fordi vi har skærme. Det tog noget opmærksomhed. Igen, hvis du sidder med de 3-4 grupper, så er der en, der skal kigge op på storskærmen, men det viser, at alle tager at kigge på det her. Så det gruppearbejde, du forsøgte at facilitere, det døde jo. Og så sagde jeg, så må vi arbejde videre med det. Så det var en tankegang, og så i forbindelse med det, så måtte jeg jo ligesom begynde at arbejde med kursisterne, begyndte at få lavet de første videoer. Altså man kan sige, jeg arbejdede ligesom med den her problematik, og jeg tog min master i dansk som andetsprog, og jeg var faktisk på den nye ordning dengang, så jeg kunne sådan set bare godt have afsluttet mit 4. modul, men jeg valgte at skrive en master, så jeg kunne gå i dybden med den her problematik omkring digital stilisering på dansk uddannelse 2.1. Og i forbindelse med, at jeg læste op på emnet, så faldt jeg over flip learning. Det var relativt sent i forløbet, så jeg kunne ikke nå at inddrage det. Simpelthen. Så i stedet for i sommerferien, det viste sig, at min kæreste, hun havde et videokamera, og så begyndte jeg bare at optage nogle af de første videoer. Det er nogle af dem, der stadigvæk ligger der. Altså det er min kæreste, kvinde, som er med i videoen, ikke? Eller i videoerne, mange af videoerne. Så begyndte jeg simpelthen bare at optage videoer, og så prøve, hvordan det er. Så var jeg heldig. Hun havde det her videokamera, og så var jeg især heldig, at hun kunne redigere. Jeg brugte, Microsoft Movie Maker, en gratis ressource i hvert fald, og der redigerede jeg de første 50 videoer der. Og jeg kan huske, vi sad i sofaen og prøvede 395 videoer, David. Det er, hvad du har derude. Jeg har tjekket. Det er mange. Det er gode. Det er spændende. Jamen, hvis du først åbner op for det, altså igen, det er jo tankegangen, ikke? Fordi jeg tænkte, okay, hvor mange videoer kan jeg lave, ikke? Men pointen er jo, altså du spurgte mig, hvordan jeg er blevet opmærksom på, at andre brugte mine videoer. Altså i første omgang, da jeg fik lavet nogle videoer, så kunne jeg jo så se, at der var mange, der så uden for Danmark. Det gav jo, altså det var egentlig forståeligt nok, kan man sige, for så vidt, at
alle mine kursister sjovt nok ikke kom fra Danmark. Så det gav jo egentlig mening nok. Men jeg kunne se, at volumen, og som det er lige nu, så 5-10% af mine videoer bliver set i Danmark. Den resterende del bliver set uden for Danmark. Nå, uden for Danmark? Uden for Danmark. Wow! Spændende. Så de sidder simpelthen i andre lande og studerer David og ser dig lave morgenmad til mange gange. Det er jo fantastisk. Jamen, det kan jo være forskellige ting, ikke? Du tog de forældre med ind i de videoer der. Ej, jeg har vist det mange gange. Det er mamma og papa, det er fantastisk altså. Igen, I skal faktisk se videoer. Jeg laver også et link til din kanal. Det er virkelig klasse altså. man må arbejde med det, man har, ikke? Men det er jo også igen det, der gør det troværdigt, og så har vi en nem mulighed for at snakke om familie, som i nogle sammenhæng godt kan være lidt sårbart emne. Men altså, jeg kan jo foregå med et godt eksempel, så skal jeg selvfølgelig altid mærke efter, hvad det er for nogle kursister, jeg har med at gøre, hvad deres individuelle situation vil være, ikke? Men det var ligesom, altså, jeg har taget afsæt i mig selv, det var ligesom det, jeg kunne, ikke? Igen, jeg kunne sikkert muligvis godt have fået et større professionelt filmcrew op til en beskeden betaling, men så ser det bare helt anderledes ud. Jeg tror også, du ødelægger rigtig meget, og det interessante er, at du er faktisk foregangsmand her, altså dig, du og Jesper, og selvfølgelig, ja, altså netop det med, i dag er det autenticitet, det er storytelling, altså, og det er jo også de 3 ting, som du repræsenterer, ikke? Altså storytelling, uddannelse, udvikling, og det kræver jo netop autenticitet, hvem er det, vi er? Altså, jeg tænker også, jeg har tænkt mig at så primitivt, så enkelt som muligt, jeg render rundt i Ukraine med telefon, og jeg har været ude på gaden og også i Danmark og optage en kunstner. Altså, jeg tænker, det giver utrolig meget nærvær, at der ikke er et filmcrew, selvom det selvfølgelig godt kan være en fordel. Men den der menneske til menneske, altså, det er vel også det, der driver læring og udvikling i det hele tiden. Ikke? Man kan sgu mærke noget. Nå, men jeg er enig med dig omkring det der med autenticiteten, helt sikkert. Når det så er sagt, så er der også bare noget teknik. Altså for eksempel de første videoer, det er jo sådan talking heads videoer, og man kan sige, det er jo alt andet end autentisk, men det er fordi, det er simpelthen i starten, sådan, så du kan afkode. Og der ret med vilje står vi foran en hvid væg, for at der ikke alt muligt, der tager interessen og forstyrrer osv. Når du kommer lidt længere, og din kursister er bekendt med formatet, og ligesom begynder at forstå, så kan du bygge noget andet på. Men det er klart, hvis du er ude i en situation, hvor der er en masse larm, du ikke kan høre, hvad der bliver sagt, så er det også bare irriterende. Billedet behøves, der har jeg selv været på en rejse, fordi for mig var billedet ligesom det vigtigste, men vi er så vant til, langt de fleste af os, til videomediet, så det kan du egentlig godt afkode, og hvis du har set en video med Asbjørn, så kan du godt genkende Asbjørn i den næste, selvom det ikke lige er fuldstændig spot on og ansigtet lige ind i kameraet. Det går nok endda. Men hvis du ikke kan høre, hvad der bliver sagt, så bliver det i bedste tilfælde irriterende. Så det er nogle ting, jeg købte simpelthen nogle clip-on mikrofoner af samme grund, simpelthen for at få styrket lyden omkring det, ikke? Og det er jo nok også det der med, når, hvad skal vi sige, hvad er en klasse, hvad er en undervisning, ikke? Altså, vi er jo autentiske, vi er private, personlige og professionelle, de 3 smukke P'er. Og samtidig så er det jo også en situation, som er lidt kalkeret, altså det er jo lidt made. Så det er jo altid, det er jo ret spændende, det du siger der, fordi... Og igen privat, altså for eksempel, jeg fortalte, at jeg havde en kæreste og nogle børn, men hvad jeg så render rundt og laver med mine børn sådan, og med min kæreste, det deler jeg jo ikke med videoerne. Så det private, at der er noget, som jeg vil dele, og noget, jeg ikke vil dele. Sådan er det jo også, og sådan er det også med kursisterne. Men igen, jo mere jeg ligesom, og vi er alle sammen forskellige, men du kan sige, du kan ikke undervise ret meget sprog, før det så også bliver kultur. Og en ting er, at jeg kan sige, jeg synes, I skal gøre sådan og sådan, fordi det er sådan, man typisk gør det i Danmark. Og så er der nogle kursister, der tænker, okay, det er simpelthen for mærkeligt, de kommer et andet sted fra. Altså et meget konkret eksempel, jeg havde undervist en inder, super dygtig, det er jo træer, super dygtig. Og hun var virkelig, virkelig god, altså dansk gift. Og hun har lige været til lægen med sit barn, og hun har fået at vide, at der var ikke noget sådan videre galt, så du skulle bare hjem og sove. Hun sagde, altså, det duer ikke, jeg skal da have nogle piller. Og som du sagde, når hun kom hjem fra lægen i Indien, så fik hun en pose med piller. Og sådan er det ikke i Danmark. Hun grinede, mens hun sagde det. Hun kunne godt selv se det. Hun var sådan i den der transition og mærke, okay, I gør det en anden måde. Det er ikke fordi Indien er hverken bedre eller dårligere. Man gør det bare på en anden måde i Danmark og prøver at indstille sig på det. Ikke? Så der er en masse kultur i det. Og det kan jeg jo prøve at sige, men hvis jeg også ligesom viser det og forlever det, så at sige, på den måde, ikke? Så kan de i hvert fald sige, okay, han mener sådan set det, han siger. Ikke? Ja. Og det er jo det, der er så smukt ved dig. Du mener faktisk det, du siger. Jeg mener, altså, at det er også det, du sidder her i dag og inspirerer tonsvis af mennesker, både for mit program, men også generelt hver dag, og også med dit firma. Tusind tak for det. Hvad er din erfaring med kursisterne? Hvad oplevede du virker bedst i undervisning og læring?
Ja, det er jo mange ting. Altså man kan sige, det bedste er selvfølgelig, at når det er noget, der ligesom rammer dem, ikke? Og det er jo svært, altså det er jo rigtig, rigtig svært. Nu, hvis vi går tilbage til de her grupper for eksempel, ikke? Jeg arbejdede en længere periode, havde jeg intro og DO1, altså dem, der lige var landet, så at sige, ikke? Og der prøvede jeg ligesom at få dem til at arbejde i grupper, fordi det ser jeg en rigtig, rigtig stor fordel ved. Sådan helt grundlæggende, jo mere kursisterne gør, jo mere lærer de. Altså sådan helt grundlæggende. Men jeg fik jo jævnligt spørgsmål at sige, hvorfor skal jeg sidde ved siden af den der udlænding? Den person kan jo ikke dansk, jeg skal jo høre det fra dig. Det er jo, altså, sådan umiddelbart, det er jo rigtig fint. Men det er jo selvfølgelig der, hvor jeg har min faglighed, hvor jeg har min baggrund, og kan sige, ja, det kan jeg godt forstå. Du siger, men det er sådan ikke sådan, det er. Altså, det er ikke sådan, det er. Men jo mere du selv siger, jo mere du selv tænker, jo mere du selv interagerer, jo mere du selv skriver, læser, alle de her ting, så får du ligesom en føling med det. Og det er jo ikke en lige linje, det er jo trial and error, men ret fantastisk var det, når de efter en periode, det var meget individuelt, men der kunne godt gå nogle uger, det kunne der sagtens, at de mærke, nu har jeg faktisk siddet og snakket med ham der, og han er lige så lidt dansk, som jeg er, og hans dansk er lige så basalt, som mit er, men det giver faktisk en værdi. Jeg kan mærke det. Nogle af de ting, som jeg har snakket med den kursist om, har jeg faktisk kunne bruge udenfor, eller sammen med nogle undervisere, eller et eller andet. Altså, hvor man ligesom er i en situation, hvor jeg har mulighed for at anvende noget af mit dansk. Det er motivation, ja. Men det er jo det er ret krævende at være sprogskolestuderende. Jeg tænker, da jeg var barn, det er ikke så længe siden, okay, det var lidt længe siden, men da jeg var barn, ikke, altså vi havde en bog, og vi sad ligesom, vi havde måske samtaleøvelser, men ellers så var det, fokus var at lære dansk, tysk, men her ikke også, der skal vi skal cooperative learning, vi skal rundt, vi skal omkring, altså det er meget grænseoverskridende, meget aktivt hele tiden, det er ret krævende faktisk. Jeg synes det er super, jeg kan se, at der sker noget, men gud, hvad er det krævende. Jo, og det kan du godt sige, altså der er jo to ting, hvad det angår, altså man kan sige, hele taxameterordningen gør jo, at setupet i den som andetsprog er meget anderledes end folkeskolen. Altså der skal simpelthen ske noget. På den korte bane er det jo enormt motiverende for kursisterne at sige, altså vi er sprogmennesker, så jeg synes, at sprog er en værdi i sig selv, men kursisterne ligesom, på at høre, det her det er min opholdstilladelse, det er i forhold til, at jeg kan få lov til at arbejde med de ting, jeg gerne vil, hvad det må være. Det er jo enormt motiverende at sige, jamen bum, du skal sådan set bare igennem de her 6 moduler, så får du din test, eller din eksamen, så er du færdig, så kan du sådan set gå ud og arbejde, i udgangspunktet i hvert fald. Ikke? Det er jo enormt motiverende. Det er jo enormt motiverende, og det er jo ret klart, så vi får faktisk noget motivation med her. Det der selvfølgelig er en stor udfordring er, hvor mange ressourcer er det så reelt set, der er til rådighed, og modsvare de ressourcer, du har i forhold til at få lov til at undervise kursisterne frem til et givet mål, hænger det sammen? Det er ikke altid tilfældet, lad mig sige det på den måde. Og det er interessant, du nævner det, fordi det er jo også nogle af de ting, vi har snakket før samtalen, og også nu her, hvor vi sådan begynder at kredse ind om det der med system og versus læring. Altså jeg har ligesom sat det op i 2 blokke. Nu er det et sprogcenter, men det kunne også være andre steder. Altså, men det er jo det der med, at man har nogle planer, man har nogle moduler, og så uanset hvad vi godt kunne tænke, så er der nogle afgrænsede tider. Der vil altid være nogle tester, nogle rammer, krav, og så er der det, som et eller andet sted, vi begge to også brænder for, at vi begge ting skal jo fungere, ikke? Men kursistens behov, motivation og relation, hverdagsbrug af sproget og fleksibel undervisning. Altså, hvordan skaber vi plads til de her ting? Det er jo det gode spørgsmål. Og hvor opstår forskellen? Altså, det er jo meget, hvordan du selv er, ikke? Men man kan sige, vi skal jo alle sammen, og sådan er det jo, det ligger jo i vores senkapitalistiske samfund, hver dag skal vi alle sammen løbe lidt længere på literen. Sådan er det, ikke? Og du kan jo godt accelerere et tempo til et højere tempo. Det kan de fleste af os. Men på et eller andet tidspunkt, altså jeg ved ikke, hvor mange nedskæringer jeg har været med til, men mere end en i hvert fald. Ikke? Og på et eller andet tidspunkt, så kan du simpelthen ikke løbe hurtigere. Og så er du nødt til at skifte gear. Det er jo lidt svært, ikke? Hvordan gør du så det, og hvad er det rigtige svar? Det er jo lidt svært. Altså jeg har været heldig, at jeg har haft nogle mennesker, der kunne hjælpe mig, men igen for eksempel, så valgte jeg også at skrive en master, fordi jeg er nødt til at finde ud af det her. Ikke? Der er nogle forskellige muligheder her, men det er jo ligesom, hvordan du selv er, men det vil jeg i hvert fald appellere til, når det så er sagt, så findes der jo rigtig mange ting rundt omkring. Det der bare lidt er svært, altså jeg synes jo selv, at vi skal have vores faglighed i. Der findes for eksempel rigtig mange, altså forlagene, de tjener mange penge på de her didaktiserede materialer, og der er rigtig mange gode materialer. Altså, jeg siger ikke, at alle skal lave al deres undervisning selv. Det vil jeg ekstremt fraråde. Men når det så er sagt, de didaktiserede materialer, hvilket sprogsyn ligger der i det? Hvilket læringssyn ligger der i det? Det er jo nogle ting der. Og frem for alt,
hvad så med den individuelle progression for den enkelte kursist? Så har du 10 kursister for eksempel, som fungerer fint med det her materiale, men hvad så med den 10. Vedkommende skal jo også i mål. Så man kan sige, jo mere klar på du er på, hvordan modsvarer det her materiale mit henholdsvis sprog- og læringssyn, og hvad er det for nogle mål, der er stillet op, hvad er det egentlig konkret, jeg skal arbejde med, hvordan sikrer jeg, at den her kursist er klar til at møde og håndtere den næste prøve. Det er jo ikke noget med at gå frem til side 37, så kan vi køre til test. Det kan godt være, men det ved du jo ikke. Det handler om de ting, der ligger undervejs, de sproglige kompetencer, og prøve at trække noget tid og så sige, okay, men er du så i stand til at producere noget mundtligt eller skriftligt sprog, modsvarende de mål, der ligger der. Og det er jo op til dig ligesom at prøve at lave nogle øvelser i det, fordi vi har masser af kursister, som er helt styr på alt, der ligger op til side 37, men det gælder jo ikke for alle, og det er jo dit ansvar som underviser at sørge for at sige, alle de her ting fungerede super godt, men lad os lige gå tilbage omkring det der med familie, der var nogle ting der for eksempel, ikke? Og det er eller i vores tilfælde. Ja, og det er jo deres liv, de skal jo både overleve, men de skal absolut også leve. Altså min filosofi det er, at hvis de ved, hvordan de skal overleve, altså det vil sige, at de ved, hvad de skal op i testmæssigt, de ved, hvad de skal have tid og rammer, alle de der fundamentale ting der, så kan de også folde sig ud. Altså, det interessante er, når vi nu snakker om, hvad der virker sådan et eller andet sted, så har jeg faktisk en her. Hvad virker i undervisning? Kursisten deltager selv. Det var ligesom også det, du var inde på. Altså nu har jeg skrevet en tændstiksæske. Jeg har også spillet en tændstiksæske. Jeg har været på et børnehjem i Nepal. De havde utrolig let, men de fik faktisk lært noget engelsk. Vi var frivillige. Jeg var også pædagogstuderende der på det tidspunkt. Ja. Så man behøver, altså jeg er med på, at digital løsning, det er helt klart noget, der er godt. Men det er med det der med, at det er instrumentet, og det er ikke. Ja, ikke? Og så har vi også tavlen og bøgerne og mobiltelefonen, ikke? Så altså, ja, altså et eller andet sted, jeg ved ikke, om jeg har så meget spørgsmål som et eller andet sted i kommentar. Altså det du kan gøre med den digitale undervisning, fordi man kan sige, alle sammen, vi har jo kun så meget tid, og pointen er jo bare, det prøvede jeg for eksempel i min første video, så var jeg jo super glad for at kunne præsentere det til min klasse, så jeg sagde så, hej Bilal, og hej Rizwana, og hej Mohammed, og alle sammen, og den video kunne jeg bruge lige præcis en gang. Ja. Så det er jo et spørgsmål om for det første at finde ud af, altså du er nødt til at prøve dig frem igen for at få en sikkerhed på det, fordi du kan jo sådan set gøre en til en, hvad jeg har gjort, og det har jeg jo fået succes med på nogle stræk i hvert fald, men igen, mit sprog- og læringssyn korresponderer det med dig, så derfor der er du nødt til selv at få fingrene ned i mulden, vil jeg i hvert fald anbefale. På den ene side, på den anden side, så udvikler det sig jo hen ad vejen, så den ressource, du har været rigtig glad for, det har jeg oplevet tit, så bliver den trukket tilbage, eller den er ikke længere gratis, eller hvad det nu lige måtte være, ikke? Men når det så er, når du har fået de her ting, så kan du begynde at skalere det, og man kan sige, når du har fået et super godt forløb, for eksempel omkring arbejde på Waystage-modulet, jamen så kan du bruge det til den næste gruppe kursister. Okay, så begynder det at ligne noget, så skal du ikke lave alting hele tiden. Så får du en ny gruppe på et nyt modul. Okay, der har du ikke rigtig så meget. Så kan du måske bruge nogle af de ressourcer, du havde tidligere, til at putte noget andet indhold i, for eksempel. Det kan være nogle forskellige måder, ikke? Men det er jo ligesom, når du selv ligesom har truffet nogle didaktiske valg, så kan du sige, super, nu kan jeg bruge den ressource igen til noget andet indhold, eller den duer ikke til det. Men der har du en helt anden bevidsthed, ikke? Nu du siger bevidsthed, og det jeg rigtig godt kan lide ved dit arbejde, og din passion og de ting, du brænder for, du er jo rigtig god til at metakommunikere. I din video er det også tydeligt, der er en tydelig struktur, der står direkte på videoen. Det her, det er startsprog, det er mellemsprog, det er udslutningssprog. Og jeg tror også helt klart på, nu har jeg jo lige været på DSA-studiet også, og jeg tænker da absolut, det jeg altid tænkt, men jeg synes, det er blevet forstærket, at vi skal lære andre mennesker, der er sprog som sprog, og så er der dansk sprog. Altså, der er hele tiden 2 processer, der kører. Men spørgsmålet er et eller andet sted, ikke? Altså, hvordan lærer vi sprog, ikke? Altså, er sprog det samme, som at lære at lave mad og svømme og køre bil, eller er sprog separat? Jeg lander altså mange gange i, at det er nøjagtigt det samme. Der er en stor udfordring, du skal være opmærksom på, at sproget er det medium, du lærer på. Og det vil sige, at det var en ting, vi fik med af Karen, hvad hedder Karen? Hun har et efternavn på 4 bogstaver, som var professor i dansk som andet sprog. Nej, hun havde Karen Lund.
Nå, det er Karen Lund, ja, og hun er en af de her, bare lige så Karen folk Lund, ved det, ja, hun er Karen en Lund, af de store hun, eksperter i Danmark, også i forhold til. jeg blev ude at besøge hende, og hun sagde nemlig med vores videoer, det kunne hun godt se nogle muligheder i, og det vi typisk gjorde, det er jo noget med også at udvide undervisningsrummet, altså man kan sige, jeg kan jo godt have en kursist siddende på mit skød 100% af tiden og arbejde med vedkommende. Det vil være anstrengende for os begge, men det vil heller ikke være en god udnyttelse af tiden. Altså man kan sige, hvis jeg kunne få kursisterne til at være vågne i 4 uger, det vil jeg ikke anbefale på nogen måde, men hvis jeg kunne, så ville de ikke kunne lære lige så meget, som hvis jeg havde dem 8 timer hver dag i den samme periode, fordi tid er simpelthen også en faktor, ikke? Så, men med videoerne for eksempel, så kan jeg sige, gå hjem og se den her video, så arbejder vi videre i morgen. Det er jo hele begrebet omkring flip learning, som jeg har taget rigtig meget ind. Men problemet med det, sagde Karen Lund, det er jo, problemet med det er selvfølgelig, at så går de hjem og ser en ny video. Det er jo det, der er ideen. De skal ikke se det gamle, for i stedet for, at jeg laver den her introduktion, som jeg normalt vil gøre i klassen, som mere eller mindre kan ramme, især, det er jo rigtig svært, hvis jeg har flere grupper aktive i klassen, men de ser det nye emne på det nye sprog. Det er nyt med nyt på. Det er svært. Det er rigtig svært. Så det er forskellen på at lære at blive sygeplejerske, eller lære at køre bil, eller så videre, ikke? Fordi det vil du typisk lære på dit eget første sprog, hvad det sådan vil være, ikke? Okay, det er faktisk en super god pointe. Godt beskrevet. Du har overbevist mig. Det er rigtigt. Altså det er jo ikke noget, der er fuldstændig umuligt at have med at gøre. Altså det var faktisk den øvelse, vi gav med på AOF Dansk og Job her i at for ligesom at prøve at skalere det. Du kan få en time til at starte, men en af de store fordele, altså meget store fordele, ret simpelt, som jeg oplevede ved flip learning, det var, at når kursisterne kom, så kender vi jo godt, at hvad skal vi i gang med, hvornår skal vi i gang, og hvem skal lave hvad, og så videre, og jeg har glemt min bog, og jeg har ikke fået lavet mine ting, og alt det der. Hvis vi havde 4 grupper, så sagde vi, jamen gruppe 1, I går derover, I går i gang, gruppe 2, I går derover, I går i gang, I har alt, hvad I skal have, inklusive hvis der er nogen, der har glemt, at ikke få lavet deres ting, så kunne jeg printe ud, altså jeg havde en video med nogle spørgsmål til, der bygget ind i det der, så kunne de arbejde videre sammen omkring det. Og så, jeg har aldrig talt så meget i mit liv, men jeg talte altid kun til en gruppe ad gangen. Og det er faktisk oplevet, hvilket jeg synes var fantastisk. Altså, jeg satte jo kryds i kalenderen, når de rakte fingrene op. De var alle sammen i gang, for de vidste, hvad de skulle lave, og de kunne se, det gav dem værdi og så videre. Så jeg gik selvfølgelig rundt hele tiden. Det var ligesom mit job at sige, er I okay, hvordan er det? Og igen også sikre korrekthed og fluency og alle de der ting, så der var masser af opgaver. Men det var ikke sådan, at de alle sammen sad, det som kan være rigtig svært, for hvis du har 3-4 personer, der sidder med hånden op, så skal du svare dem, men det kan være ret svært at svare på 3-4 spørgsmål på én gang, i forskellige grupper, der arbejder med forskellige ting, og så videre. Right. Og nu berører vi jo et område, som er både i vores område, men egentlig også generelt. Vi har mange forskellige mennesker samlet på samme tid, og med forskellige forudsætninger. Er det simpelthen løsning? Er det simpelthen flip learning? Altså, de får noget materiale, som er differentieret derhjemme, eller hvordan er løsningen? Fordi hvis du kunne løse det, så har vi løst dybest set alle verdens problemer, ikke? Fordi så har vi en til mange, så det er jo ekstremt godt, hvis du har en løsning. Altså det vil jeg jo anbefale, men jeg må også bare sige, altså så er vi tilbage til gearskiftet for mig at se, ikke? Altså jeg kan huske, altså vi havde endnu en nedskæring, og jeg snakkede med en af mine kolleger om det kort før jeg stoppede, og vi var i team, vi var i samme team. Altså hun vidste godt, hvad det var, jeg rendte og lavede og så videre. Jeg har gjort det i mange år. Og hun sagde, puha, altså nu skal jeg løbe hurtigt. Jeg kan ikke se, hvordan jeg kan nå det her. Jeg kan simpelthen ikke se det. Og så sagde jeg, det her, altså jeg vil gerne vise det, så videre. Og så kiggede hun sådan, ja. Men jeg skal lige ud og kopiere. Altså, det er lidt sådan, jeg har det, og det er måske også en personlighedsting, det ved jeg ikke rigtigt. Altså, jeg tænker, der er nogle forhold, som jeg kan styre, som jeg vil gøre noget ved, men der er også nogle forhold, som jeg ikke kan styre, så jeg vil hellere se, hvis der kommer noget ned ad vejen, som jeg tror kommer til at ramme mig, for eksempel en nedskæring, det sker jo, så vil jeg hellere prøve at sige, hvordan har jeg en gearkasse, jeg kan hive i, og løser den alle spørgsmål og alle ting, og hvis min leder lige pludselig kommer til mig og siger, jeg ved godt, at du har været fast på DO2 i lang tid, men nu skal du altså over på DO3, fordi det er det, der passer. Sådan er det. Er det. Men så behøver jeg måske heller ikke, så er vi tilbage til autenticiteten, jeg behøver jo ikke at gå direkte ind i klasselokalet på Dansk Uddannelse 3 første dag og sige, prøv at høre, jeg har 4 forløb for jer alle sammen, og jeg ved præcis, hvad I alle sammen skal lave til enhver tid. Men så i det her tilfælde, så har jeg jo så en ballast at sige, der er nogle grupper her, eller når jeg har lært dem at kende, der er nogle grupper, der vil sige, okay, nu laver jeg, fordi de skal ligesom alle sammen have noget at arbejde med næste gang. Så nu laver jeg noget for hver gruppe. Det gør jeg så i en periode. Ja, præcis, det gør jeg så i en periode, og så lige pludselig, så har jeg måske et forløb for en gruppe, og et halvt forløb for en anden gruppe, og så kommer der nogle nye kursister op, som det jo er, og der er noget af det, kan genbruges over tid.
så kan jeg jo få opbygget et forløb for alle. Og det er det med flip learning, det er derfor, det er det, du tæller ud fra, fordi nu forstår jeg det, hvad det er, du tænker på, fordi flip learning jeg var inde og slå det op, fordi jeg ved, du har tænkt på det her i mange år, der er også en YouTube-video inde på din kanal med flip learning, altså flex, learning, interaktion og vejleder. Den der vejleder, det bliver jo interessant, fordi eksempelvis, nu er det bare en case, vi kunne tage vores klasse, men det kunne også være alle. Hvis man har 4 målgrupper, så i virkeligheden betyder det faktisk, at man laver 4 forskellige rum, og i princippet 4 forskellige materialer. Det er jo faktisk et eller andet sted, det er løsning på det. Ja, nemlig. Så det var faktisk det, jeg kom frem til, mens vi sagde til. Genialt. Men altså, vi har jo arbejdet meget med det, ikke? Og man kan sige, mit hold, skal du forestille dig, at der har jeg lavet, altså der har jeg 20 kursister, og det er jo 4 eller 5 grupper. Jeg kan håndtere 4 grupper. 5, det bliver svært, men 4, det kan jeg godt håndtere. Nogle gange så har vi så haft 2-lærerordning. Men forestil dig simpelthen, at de har måske 30 undervisningsgange på modulet, og i en standardgruppe, nogle er hurtige, nogle er langsomme, men i en standardgruppe, der vil jeg kunne slå op og sige, jamen dag 17 i det her forløb, der skal de arbejde med det her, og det passer, hvis de er hurtigere eller langsommere. Men det her er simpelthen alt sammen mappet ud. Det er jo et kæmpe arbejde. Og frem for alt, så kan det jo være så skal jeg 4 gang køre det her forløb omkring pronomener igennem. Det synes jeg er specielt meget lyst til, fordi det er ikke måske, altså det har jeg ligesom gjort, men jeg har lyst til at lave noget andet. Og nu skal jeg passe på, hvad jeg siger, men jeg synes i hvert fald, og jeg har også oplevet det lidt selv, at nogle gange, så kunne det være sjovt at lave lidt noget andet. Så jeg har i hvert fald hørt fra rigtig mange kolleger, det her, det er en spændetrøje. Det kan man godt kalde det, det må man gerne kalde det for min skyld. Vi har i hvert fald ligesom aftalt alt det, der skal ske. Og så kan jeg godt sige, pronomener har jeg virkelig lyst til det i dag, men det handler jo ikke om mig, det handler om kursisterne. Og det er omvendt oplevet, det er bare at sige, jamen jeg ved, hvad der er, der skal ligge. Materialet ligger der, det har jeg lagt der, og måske hvis jeg er heldig, så er det blevet tilpasset lidt, fordi første gang jeg lavede det, der passede det, så lavede jeg det specifikt med den her gruppe, og næste gruppe er en lille smule anderledes, så har jeg fået tilpasset det. Men den frihed, jeg får, det er, at jeg skal ikke tænke over materialet, det ligger der allerede, så jeg kan mærke de enkelte kursister, og sige, okay, hvordan går det så med jer her? Har I styr på det? Har I fået det ud af det, I vil? Får I arbejdet sammen? Hvad med korrektheden? Hvad med fluency? Så det giver mig, altså fagligt, giver det mig, altså det giver mig frihed. Det mener jeg helt alvorligt. Jeg tror faktisk, du har fundet formlen til, hvad det er, man skal. Det tager bare lige noget tid at lave, men jeg synes faktisk, du har fundet ud af det. Altså eksempelvis pronomener, så laver man en gruppe, og så laver du 4 materialer til de der grupper, 1, 2, 3, 4, og så gemmer du det selvfølgelig. Ikke noget med at smide det væk, kan folk. Nej, præcis. Så tager du verberne, og så tager du adjektiverne. Ja. Super smart. Ja. Lige præcis. Lige præcis. Ikke? Det og det arbejder selvfølgelig sammen, og man kan sige flip learning. Flip learning meget kort. Flip, altså at vende, det betyder, fordi den klassiske tilbage i skolen, ikke? Og så fik du forklaret et eller andet kompleks, lige præcis, et eller andet kompleks derovre i skolen, og du forstod det måske nok nogenlunde, især når læreren stod og fortalte det, og så kommer du hjem, skulle du selv sidde og arbejde med det. Hvordan var det nu lige med før nutid? Hvad var det egentlig, der blev sagt? Og det er jo ret svært, så det er at vende den om, i stedet for at sige igennem video. Flip learning er sådan lidt dogmatisk omkring det. Det skal være video, det kan man gøre på forskellige vis. Men at du i hvert fald får en eller anden form for introduktion, sådan så du kan arbejde videre med, sådan så vi oplever i klassen at sige, okay, men her er det før nutid, vi skal bruge her? Hvorfor er det før nutid, vi skal bruge her? Når det er før nutid, vi skal bruge her? Hvordan skal før nutid så være, for eksempel? Det kan du så arbejde med i gruppen og med de andre. Der, hvor det bliver rigtig svært. Uden introduktion er der jo ikke noget. Altså, du kan ikke bare suge det ud af fingrene. Du skal ligesom have en ramme og arbejde med det for. Men når det så er sagt, så er det jo heller ikke rammen alene. Så skal du ligesom prøve det og sige, nu har jeg en fornemmelse. Jeg siger, jeg mener faktisk, at det er før nutid, jeg skal bruge her. Og jeg mener, at formen er sådan. Og jeg kan skrive det, og jeg kan sige det, og jeg kan forstå det, og så videre. Ikke? De her ting. Ikke? Så du virkelig arbejder dybt med det. Det er super spændende, fordi det passer utrolig godt. Gode råd til en dansk som andetsprogsundervisning, men et eller andet sted, jeg kan jo ikke lade være med at tænke, at DSA, det rammer ind over alle mulige andre områder, fordi som du selv siger, sprog er jo faktisk redskabet til resten, ikke? Det er jo det. Det er det. Og med AI og alt det der, så kan man jo nemt udvikle materialer, så hvad er rådet simpelthen det, som du siger her, altså differentiere noget mere? Det er jo, altså det der er rigtig svært, altså man kan sige på sådan meget smart amerikansk engelsk, så siger de jo, at lærerens rolle er gået fra at være sage on the stage til guide on the side. Altså før, vi kender det godt, du nævnte det selv, altså klasselokalet i 1950'erne, eller hvad jeg tror, jeg er ikke helt sikker, men der var en ret stor homogenitet blandt børnene, det var nogenlunde de samme børn, de havde nogenlunde den samme baggrund, de havde nogenlunde, altså socioøkonomisk baggrund, kompetencer osv. Så læreren kunne nogenlunde sige det samme og ramme alle. Det er nok en sandhed med modifikationer, men det er i hvert fald blevet meget mere komplekst nu. Altså
DSA-læringsrummet, undervisningsrummet, der kommer folk jo fra mange forskellige baggrunde, og det så sagt, så vi er alle sammen individuelle. Så jo større differentiering, jo muligt. Det vil jeg i hvert fald helt klart anbefale. Men det er jo også et kontroltab. Det er jo rigtig vigtigt, fordi man kan sige, hvis det hele alle sammen kører igennem mig, så sikrer jeg mig et ensartet input. Mit problem ved det er, at så bliver jeg en flaskehals, fordi hvis jeg først skal sige det til dig, og så til den næste, og det jeg jo tror på, det jeg selv mærker, det er jo, du skal have en introduktion, helt sikkert, det skal du, uden det, så ved jeg jo heller ikke, hvor det kommer fra, så gætter du bare, det duer heller ikke, vel? Du skal have en eller anden form for ramme, men jo mere du selv bliver aktiv med det, jo mere du selv kommer til at arbejde med det, jo bedre, ikke? Og det var faktisk, altså jeg blev opmærksom på det til tango jo, fordi vi kunne alle sammen stå og kigge, hvad det var, de lavede, og så skulle jeg så gøre det med min partner, og jeg ved ikke, hvad der skete, men det var i hvert fald ikke det, læreren lavede. Ikke første gang, heller ikke anden gang, heller ikke tredje gang. Men så kunne vi lige sige, kan du ikke lige vise os det igen? Og så prøver vi igen, og så kunne vi ramme hinanden, vi kunne danse i takt, vi kunne følge trinene, vi kunne improvisere, alle de her ting. Og det er jo sådan set præcis det samme. Så man kan sige, det jeg vil appellere til, det er at få skabt en struktur, hvor det er klart, hvad kursisterne skal se, sådan så der kan komme nogle processer, hvor de kan blive aktive. Og så behøver du jo ikke alle mellemregninger. Det er rigtig vigtigt. Du behøver ikke alle mellemregninger. For det første har du ikke tid til det. For det andet, så er de jo på vej. Du kan hele tiden tjekke ind, der når gå rundt og spørge og sige, er I på rette vej? Fint, prøv lige at være opmærksom her. Men i sidste ende, så skal de jo levere en eller anden form for resultat og sige, okay, nu snakker vi om før nutid for eksempel, så vil jeg gerne have, at jeg har en lille tekst, du arbejder med før nutid. Jeg stiller dig nogle spørgsmål, du skal svare før nutid. Hvad ved jeg? Sådan så jeg sikrer, at slutresultatet af den her proces, det er der, jeg sikrer din korrekthed og din fluency. Men der, hvor du sidder i gruppen med de andre, ikke nødvendigvis. Ja, det giver faktisk rigtig god mening. Så hvordan ser fremtiden ud for en David Jørgensen? Jamen, den ser lys ud. Altså man kan sige, at jeg er ikke inden for området mere, og det havde noget at gøre med, altså det havde ret meget at gøre med den kommunale styring, at jeg synes ikke, at de ressourcer, vi fik stillet til rådighed, altså konkret de her timer, vi fik til kursisterne, stod mål. Det var jeg ked af. Det var demotiverende, og jeg synes faktisk, jeg stak kursisterne blå i øjnene, fordi de bestod deres test. Men at bestå, altså testen dækker jo sjovt nok ikke hele modulet. Det giver lidt sig selv. Vi kan bruge 3-4 dage på at teste alt hele vejen rundt, men det når det ikke. Det giver ikke mening. Det bliver uforholdsmæssigt. Vi skal bruge den primære tid på ligesom at arbejde og blive bedre, og så tester vi noget, som er repræsentativt. Men det betyder selvfølgelig også bare, at du kan sådan set godt bestå din test, men ikke nødvendigvis at have det niveau. Altså, det jeg så oplevede, det var, at der var en masse kursister, der sagde, nu er jeg færdig, nu kan jeg gå ud og tage et job i Danmark på dansk. Det kunne de ikke. Det var lidt utilfredsstillende, men så har jeg arbejdet meget med digital læring, så lige nu så sidder jeg i en dansk virksomhed, som er blevet opkøbt af et amerikansk selskab, som er blevet opkøbt af et amerikansk selskab. Det er sådan en matrix-organisation, det er ret kompleks, hvor jeg arbejder, det er sådan en produktionsvirksomhed med teknisk måleudstyr, hvor at jeg bidrager med at producere indhold til vores træningsplatform, og så også håndtere det her. Og det er både altså servicetræning, teknisk træning og også kommerciel træning til vores, vi har folk i hele verden, altså vi har vores corporate folk, som sidder forskellige steder, og så har vi rigtig mange partnere, distributører, de sidder simpelthen globalt, og der giver vores digital træning jo enormt meget værdi. Tidligere så har vi regelmæssigt afholdt kurser både i Europa, Asien og i USA, hvor vi så er fløjet ud og lavet træning, og folk er fløjet hen, og det er sjovt nok rigtig dyrt, det er tidskrævende osv. Så nu har vi de basale dele af den her træning, det ligger digitalt, det kan man bare tage som det er, og så sætter vi så tid af til at så mødes på lidt mere kompleks niveau, altså jævnfør Blooms taksonomi, at for eksempel har vi vores repair-træning, det er ret kompleks, og der skal vi have noget 3D-modulering, hvis vi skal lægge det ind. Det tror jeg egentlig ikke, vi ønsker at gøre, fordi vi vil sådan set også gerne face-to-face møde giver værdi, men det er ikke det basale, vi træner. Det kan man sådan set godt tage på vores LMS, på vores interne LMS. Men når du så kommer noget videre og siger, jamen okay, fordi vores instrumenter bliver brugt i mange forskellige industrier, og så kan man sige, jamen vi har en farmekunde her, vi har en foodkunde her, vi har en beverage-kunde her, og de har nogle forskellige situationer. Hvordan er det så, at jeg servicerer vores instrumenter i deres sammenhæng? Og der er det bedre at snakke med vores tekniske eksperter face to face og sige, men vi har en gennemløbshastighed her, vi har en CO2-volumen
lysvolumen, vi har en iltvolumen, hvad ved jeg, hvordan servicerer, kalibrerer vi vores instrumenter i forhold til det, og det samme selvfølgelig også med vores kommercielle setup, at vi har mange forskellige former for kunder, vi har mange forskellige former for betalinger og setup og alle de her ting. Så det er det, jeg arbejder med nu. Det er ret spændende. Og du værdier ilt, og du kalibrerer masse fantastiske løsninger ud til folk. Og jeg er ikke i tvivl om, at de her løsninger, som du laver der, det kommer til at påvirke os her. Og det er jo det handler om, at få tingene til at fungere utrolig dejligt, effektivt til glæde for mange mennesker. Jeg tror lige, at det er et lavteknologisk instrument, som du også brugte, da du lavede en video her. Og det er faktisk, hvor du tog din cykel og kørte afsted. Og synes, det er den bedste måde at vise, at du cykler ud i... jeg skal se, hvor jeg har det. Det er, hvor du pakker din taske og simpelthen kører ud i solopgangen og råber verden med teknologi og glæde og begejstring. Så Du tager cyklen. du tager cyklen, og jeg siger altid til kursisterne, du kører hele vejen til Odense, så står jeg og rejser mig op, og så vinker jeg, der kommer David. Altså, jeg er jo Fynbo jo faktisk. Nå, udmærket. Det synger jo så fantastisk smukt, det sprog der. Så, jeg var tilmeldt folkeskolen i Morud, men vi flyttede før jeg nåede at starte desværre. Men Brønner, det holder stadigvæk altid. Fantastisk. Og noget, der i hvert fald også holder utroligt fantastisk godt, det er dig. Tusind tak for alt det, du gør og har gjort, og den her samtale, det er meget taknemmelig. Hurra. Let's go for it. Tak for snakken. Yes, ciao. Hej. Så vi